simpelthen utroligt, altså. Hvad er utroligt? Det er 3. december, EU-retsforbeholdet afstemning. Jeg forstår bare ikke, folk ikke går mere op i det. Nå, stemmer. Europol. Det er præcis det, jeg mener. Ja. At folk tror, det bare handler om Europol. Der er ikke nogen, der går op i det. Ja. Altså, de får os til at tro, det bare handler om Europol. Det handler om så mange andre ting end Europol. Ja. Det er jo 22 retsakter, som vi siger ja til en tilvalgsordning. Problemet er bare, at der skal bare et almindeligt flertal i Folketinget til, før at de kan vælge de andre 10 retsakter til. Ja, så lover de godt nok, at de vil lave... Ja, lover. Lige præcis. Politikere lover ting. Det skal man også huske. Ja, fordi så siger Søren Pind godt nok, jamen, det handler om... Søren Pinds hår. Det bliver helt gråt. Sølv, faktisk, nærmest. Det er mærkeligt, synes jeg. Og han siger, at det handler om, om vi har tillid til politikerne. Så siger jeg, gud gør det der ej. Ja. Vi har da netop ikke tillid til politikerne. Det er jo derfor, vi har et repræsentativt demokrati. Det er jo så, vi kan vælge nogle nye politikere, præcis, når vi ikke kan lide dem, der er der. Ja. Det handler om i sidste ende, er det danskerne, der skal beslutte på det retspolitiske område, hvad for en lovgivning, der skal gælde i Danmark, eller er det folk nede i EU? Ja, er det en kæmpe del af Danmarks suverænitet som stat, som vi afgiver? Og når den første er afgivet, så får vi den ikke tilbage igen, så længe vi er medlem. Så har man ikke noget selv at bestemme. Så er det danskerne, der ikke længere beslutter, hvilken lovgivning, der gælder for os. Vi bestemmer ikke længere selv. Man kan ikke længere selv bestemme over sig selv. Nej, præcis. Nej, ved du hvad, det er præcis fuldstændig ligesom i vores ejerforening, ikke? Emilie og jeg, vi kan ikke selv bestemme, hvilken tv-pakke vi gerne vil have. Det er et eller andet sted oppe i ejerforeningen nu besluttet, at nu bestemmer de over alles tv-pakker i hele boligforeningen. Vi har intet at skulle have sagt mere, så nu kan vi kun tage DR1 og TV2. Det synes jeg fandme ikke er særlig fedt.